Velkommen endnu en gang til Pop Champagnen. Det er episode 9. Og hvis man har hørt med før, hvilket jeg ikke går ud fra, det er episode 8. Det er episode 8. Jeg har lige sagt det vi har lige snakket 5 sekunder før vi optog, at det var episode 8. Så jeg ved ikke hvorfor jeg siger 9. Men lad det nu ligge. Ja, fortsat så er det undertegnet Mads og Tobias, der er værterne. Heyo. Det her lille geschæft. Og vi bringer jo nyhedshistorier fra internettet, primært YouTube, men også du kan godt lige kigge lidt på tech. Og ja, så der kommer der også nogle gange lidt nogle forskellige sjove nyheder rundt omkring i verden, hvor man tænker, aha, ja. Men det er primært nettet, vi befinder os på, sådan, når man taler om nyheder. Det er normalt tech ting. Og jeg synes faktisk, du skal starte i dag, for jeg synes, du har nogle vildt interessante nyheder med. Tech med tub. En klassiker. Gammel program. Lad mig lige skrue lidt ned for min mikrofon der. Den er peaked lidt. Nej, men vi starter egentlig med Google, selvfølgelig. Ja. Som vi var i lommen på sidst, tror jeg også. Yes. Snakkede i hvert fald om. Vi kan jo lige så godt fortsætte, ikke? Hvornår var det, kontrakten gik til? Lige præcis. Nej, de er simpelthen kommet med et nyt Google Earth. Og der giver de ligesom også lige fingeren til Apple og folk, der bruger Firefox. Og folk, der ikke bruger Google Chrome endnu, i hvert fald. For det findes simpelthen kun til Google Chrome. Der er ikke, du kan downloade den gamle version, ligesom man plejer, men den indeholder ikke noget af det nye. Det er faktisk ret arrogant. Det er mega psykisk. Men det er de jo selvfølgelig lidt ligeglade med. Men på den anden side, det er jo det samme som Apple gør med alle deres produkter. Ja, det er i hvert fald set for. Ja, man kan ikke rigtig bebrejde dem. Like. Men der er simpelthen noget nyt med, vi legede lige rundt med det lidt før. Lige før episoden, at man kunne bruge sådan en ny udforsk, de kalder det Voyager, hvor man kan se nogle forskellige historier og sådan noget. Der var blandt andet nogle klip, hvor man kan høre David Attenborough, han speaker, ham selvfølgelig også meget kendt fra BBC Earth-programmerne. Er det ham? Ja, det er ham. Han speaker hen over nogle... hvor han det er sjovt. Er det ikke sjovt? De bruger altid sådan nogle engelske, altså britiske, når de skal indtale sådan noget seriøst noget. Han er også bare... Han er guld. Jeg kan huske, jeg så... Det er faktisk været sendt for kort tid siden. Jeg ved ikke, om det har været en fødselsdag herinde for et års tid, eller sådan noget. Eller hans jubilæum. Men der var et program, hvor de nemlig viste nogle... hvor de tog noget op, hvor han optog først og sådan noget. Og han altså en dokumentar om ham? Ja, sådan om ham og så alle de programmer. Altså det er mest BBC Earth og sådan nogle naturprogrammer, han har optaget. Men ja, kan man andet end det der Voyager, eller er det primært? Der er 3D-modeller nu for mange større byer i hvert fald. Vi har set Vejle, Aarhus, København, selvfølgelig ikke Horsens. Det er meget mærkeligt, fordi Vejle er jo egentlig sådan målt på indbygger, der er det egentlig en mindre by end Horsens. Og Kolding er heller ikke. Men de største byer, allerstørste byer, de er i Danmark. Ja. Altså selvfølgelig udlandet, ikke? Jo, altså selvfølgelig London og sådan noget her. Ja. Men det er i modsætning til noget af deres tidligere 3D, hvor de har haft folk til at bruge SketchUp eller sådan noget til at lave modeller. Så har de simpelthen bare sagt, ved du, fuck alle de modeller folk de har lavet til os gratis. Tak for jeres gratis arbejde, det holdt de 10 år. Men nu bruger de åbenbart noget autogenereret 3D-modeller, der ser okay ud, fordi det gælder faktisk det meste af byen. Ja. Det er sådan det gode til, hvor de viste, at det var, de havde fly til at flyve hen over byerne. Og så kunne de åbenbart på en eller anden måde sammen. Kan I vide, hvor dyrt det egentlig har været at lave alt det her skidt? Jeg tror, det har været okay dyrt. Fordi hvad fanden tjener de egentlig penge på med det her Google Earth her? Jeg ved faktisk ikke, hvad de tjener penge. Altså, det er det, man skal huske. Google, også det der med, at de har mange... Nu er der noget med, at man kan uploade billeder. Altså billeder gratis hvis på Google Fotos eller sådan noget.
Og man kan uploade en masse billeder. Men altså, det Google de stadigvæk tjener penge på, det er reklamer. Jamen det er også det jeg tænker, fordi når man går ned i en by, så kommer der jo tit sådan nogle virksomheder op. Sådan noget, her ligger der en Bog & ID, og her ligger der en bank, og sådan lidt forskelligt. Og jeg tror lidt på en eller anden måde, at man kan blive rykket op, hvis at man sponsorerer dem. Og der er lige noget baggrundslyd, men vi iler videre. Så det er altså det er det nye for Google. En ny Earth. Ja, så ikke så meget andet. Og der er ellers så er der ret stille i butikken, må vi sige. Ja, der er ikke rigtig noget nyt derfra. Så selvfølgelig 2 nye telefoner, Samsung og en ny LG, der kommer snart. Nå ja, men den talte vi også om sidste gang, gjorde vi? Ja, Samsung er kommet ud nu. Også i Danmark? Det ved jeg så ikke. Det tror jeg. Det er faktisk vildt, jeg heller ikke styr på, om det kommer ud i Danmark mere, fordi... Jeg holder ikke øje. Jeg skal ikke bruge, når man ikke skal bruge en ny telefon, så holder man ikke rigtig øje med det. Nej, så også bare fordi Samsung har aldrig rigtig sagt mig noget. Altså igen, men, den ligner de 3 sidste. Jamen, den har en større skærm. Har den det? Nå ja, men og så det der iris-scanner. Nå ja, det var det vi snakkede om sidst. Større skærm, og skærmen den går mere ud til kanten. Igen. Ja. Og så lige en ting, man kan se, at efter Google de har presset Samsung og sådan nogle i flere år til at optimere Android lidt bedre, gøre det lidt mere hurtigt at opdatere, som helt klart er nok et af de største problemer Google har lige nu. Til nu Samsung, den officielle musikapp og sådan noget, det er simpelthen Googles egen Google Play. De har sløjfet deres egen den standard app de normalt plejer her. Det er også smart, for hvis nu folk de skifter fra mobilmærke til mobilmærke, kan man sige. Det er også det, altså før der har også bare været, du skal nærmest have den Google Play Music, så har der bare været 2, altså Samsungs egen og Googles egen. Og den har du ikke kunnet slette? Du kan ikke slette nogen af dem, så det har været sådan. Også at Samsung, de ligesom, de vil lige bruge penge på at lave deres egen app. Det er sådan lidt sjovt, hvorfor man ikke bare holdt det og brugt måske, altså, de har nok fundet ud af, at Google lige havde så stor markedsandel på det der marked, og så tage deres egen app, det gik ikke så skide godt. Altså, hvorfor skal man så skal Samsung bare bruge flere penge på at udvikle en ny app? Ja. Hvor de bare kunne bruge den, der kom fra. Det virker sådan lidt halvhjernet. Men det er da en fordel for brugeren. Ja, så er det lidt mere streamline. Lidt også fordi så er det... Ja, det er lidt dumt, der er 2. Det er lidt dumt, der er 2. Ja. Men har du andet, du lige vil af med fra Google? Nej, ikke lige fra den side af. Okay, fordi jeg har nogle små nyheder. Det er ikke sådan en... der er lidt stille på nettet lige for tiden, synes jeg. I hvert fald med trends og sådan noget. Vi har fortsætter jo selvfølgelig bare med at... ja, og så... Vi har selvfølgelig lige... Det fortsætter bare med det med YouTube. Det er der YouTube kaos. Det fortsætter. Altså... Nå, du tænker... Altså kaos med K. Ikke kaos, altså på engelsk som at YouTube tager ansvar. Nej. Altså... Der er flere igen, der er sådan brands, der trækker reklamer på YouTube af. Ja, og det er faktisk sjovt, fordi vi fanger den jo simpelthen i starten, hvor der sker noget, og så tror jeg nok, eller var det en anden? Ja, rimelig tæt på starten, tror jeg nok, vi fanger den. Ja, og så nu er det simpelthen eksploderet. Det fortsætter bare, og YouTube har også været ude at sige, at de faktisk skjuler de der... Vi gjorde lidt grin af det, men de skjuler faktisk de der LGBT communities, men det er mest de emner, de taler om, åbenbart. Så altså, det er jo ikke kun dem, men det er de emner, de mange gange har snakket om i deres videoer. Ja, men ja. Og det sjove er lidt, at YouTube, de ikke fortæller en. Du ryger på en liste, som du ikke ved, du ryger på, og andre ikke lige umiddelbart kan se, du rød på. Men man kan bare ikke finde dig ved at søge efter dig. Så sådan en eller anden mærkelig skjult YouTube-ting, som de ikke vil have nogen kan slå. Det lyder fandme lidt edgy. Det lyder lidt mærkeligt.
Men det er rigtigt nok. Ja, YouTube det fortsætter altså. det. Det er jo også primært det, som der ligesom er fokuset. Der er godt nok en eller anden mand, der er kommet i modvind. En eller anden Daddy05. Jeg ved ikke, om du har hørt om ham. Nej, det har jeg ikke. Nej, men det er simpelthen sådan en... du ved, det er sådan en sag, hvor den er eksploderet, og så er der bare trukket langdrag, og så den ene har den ene mening, og så er også... Ja, det endte i hvert fald med, at der var en eller anden stor YouTuber, eller forholdsvis stor YouTuber, der valgte at slette hans... ikke slette hans kanal, men gøre alle hans videoer privat og sådan noget, og stoppede. Jeg gider ikke sætte mig ind i sagen, fordi... Ja, I don't give a shit, hvis jeg skal være ærlig. Altså, det er ikke en YouTuber, jeg ser, eller noget, som jeg tænker, at det... Ja, I må sgu selv gå ind og finde det, hvis det er lyst til at se videre. Men, det kan de jo så ikke, hvis han har skjult videoerne. Nej, men så finde artikler eller sådan noget. Der er nogle store, de der... dem der taler om sådan trends og sådan noget på YouTube. De er jo ude og tale om det, tror jeg nok. Er det Keemstar? Han er sikkert. Men altså, så var der også skandale med Pepsi. Det er ikke hans YouTube-kanal selvfølgelig. Nej, men så var der også skandale med Pepsi. Den kan vi også rende hurtigt henover, fordi den er også blevet dækket fuldstændig voldsomt. Men altså, der har man beskyldt Pepsi for at være dobbeltmoralsk. Og det, altså, ja. Der er ikke rigtig andet at sige til det. Men jeg har nogle små nyheder om YouTube. Ja. Jeg var faktisk, og det er faktisk sjovt, fordi det er noget, der vender tilbage. Og jeg var inde og kigge på en fortrolig kilde i dag. Og det er en helt fortrolig kilde. Ja, nærmere vil jeg ikke komme ind på. Men der opdagede jeg, at jeg kan huske, jeg talte om for et godt stykke tid siden, at der var en eller anden mand, der havde oplevet en 3 timer lang reklame, kan du huske det? Hvor han ikke kunne skippe. Ja. Og så tænkte vi, nå, det er et bug. Men altså, nu ser det ud som om, at han er sgu ikke den eneste. Der er simpelthen ved at komme et overflod af folk, der oplever de her lange reklamer. Og jeg ved ikke, hvad det er, men vi snakker altså 3 timer, 5 timer. Jamen altså, hvad var der en? Han havde 13 timers lang reklame, som man ikke kunne skippe. Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvad det lyder sgu lidt meget. Det er, altså, jeg tror, at det her, fordi der sker så meget lort på YouTube, og de er så meget i modvind, så de gider ikke engang at tage sig af det her pisse lige nu. Jeg siger, det lyder lidt mystisk. Altså, det er fandme mærkeligt, men altså 13 timer lang reklame er i hvert fald, hvad jeg lige kan se, rekorden her. Mange af dem er 3. Dog altså, så kan man skippe de her reklamer, men... Nu vil jeg lige hurtigt spørge, hvor meget får man så for... Altså, hvor meget får den YouTuber så for at dosere den 13 timers reklame? Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Er det ikke noget med, at man skal se 30 sekunder af den, før man får reklamer eller får penge eller sådan noget? Det er et problem med YouTube. De kommer aldrig ud og offentliggøre, hvad de faktisk ændrer. Nej. Der er også noget med, at de har ændret deres... Hvordan det der like, dislike. Før der betød det ikke så meget, hvad det overhovedet gjorde, om folk de dislike. Men det gør det nu åbenbart. Nu betyder det rigtig meget. Ja. De kommer aldrig ud og siger, når de ændrer noget. De gør det bare. Det er rimelig, altså det er sgu lidt... Ja, jeg ved ikke hvorfor fanden de ikke er bedre til at kommunikere, fordi jeg tror virkelig det vil hjælpe dem nogle gange. Og især det her ad crap, fordi... Ja... Det er sgu for latterligt, seriøst. Nu er det simpelthen en tendens. Nu er det ikke bare et tilfældigt nu er det ikke bare glitch. Photoshoppet. Nej, det tror jeg sgu ikke det er, fordi... Goddammit, mand. Bare inden for de sidste par dage, herinde på den her side her, det er jo en Reddit, jeg er inde på. Der er der altså kommet tons af folk, som oplever det samme problem. Men der sker jo nok et eller andet på et eller andet tidspunkt, ikke? Og lige pludselig opdager der er ikke mere, og vi hører nok ikke om, at de lige pludselig er væk. Nej, højst sandsynligt ikke. Ja. Og så har jeg også en anden reklame. Fortsætter du bare? For YouTube, inden vi hopper videre. Det er også en lille kort en. Det er, at der er en eller anden WizKid, der har opdaget en glitch. En lidt sjov en. Det kunne faktisk godt være noget, som YouTube måske... Jeg ved ikke, ved du om der nogensinde har været dark mode på YouTube i før i tiden? Ja, har der ikke? Jeg ved det faktisk ikke.
Har der ikke været en gang før? Fordi enten så er det noget, som der har været, og så har man ikke fået fjernet koden, eller så er det noget, som der kommer, og så har man allerede lavet en kode. Fordi der er en eller anden, der har siddet og kedet sig. Og så har han hacket. Altså det er jo ikke rigtigt et hack, men han har gået ind og så ændret de der kilde ting inde på Google Chrome. Du kan selv gå ind og gøre det, for han har min tutorial op. Den her tutorial tager 1 minut eller sådan noget. Og der kan man altså skifte sådan, eller der kan man redigere i den her kode, sådan at man i fremtiden på kanalen kan vælge mellem dark og så almindelig mode. Så det, ja. Det er lidt ligesom, hvad hedder det? Hvad var det, jeg skulle sige? Min hjerne er skidt i sig selv. Tænker du på en hjemmeside? Nej, blandt andet, nu kom den. Det der med, det vi opdagede, fordi vi har vores YouTube-kanal, vi bruger til at uploade. Ja. Top Champagne. Og så ens egen personlige. Og på ens egen personlige, der er det ligesom YouTube, som det plejer at være. Eller plejer. Som det har været et års tid, i hvert fald. Men på vores nye kanal, Pop Champagne, der er det et nyere design. Meget sådan noget. Det er Google, de kalder deres material, eller sådan noget design. Hvor det ser lidt rimelig meget anderledes ud. Og det kan man også gå ind og ændre ved at ændre noget kode. Som stadigvæk ikke, i hvert fald fra standard af, er blevet opdateret på min kanal. Så jeg ved ikke, jeg ved ikke lige, hvad YouTube de sker, og hvor lang tid de skal bruge på at opdatere sådan noget. Det virker også ret mærkeligt, det tager så lang tid. Men det kan selvfølgelig godt være, det er en slags beta, eller sådan noget art. Det kan godt være derfor. Men det er bare sjovt, at det er ude officielt på en af vores, uden vi har gjort noget. Ja. Det var det eneste, jeg lige havde. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige ellers. Udover at gå derind og prøv det, hvis man kan. Jeg ved det faktisk ikke, om man skal have det nye YouTube, før det kan lykkes. Men hvis man godt kan lide, det skal være ens YouTube, det skal være lidt specielt. Man er lidt sejere end de andre, så derfor. Har du nogle flere nyheder? Jeg har Trump, han har været præsident nu i 100 dage. Hold kæft, det er allerede 100 dage. Det er for ikke så lang tid siden, det er hans 100. Det føles som 100 år. Ej, okay. Og det er ikke så lang tid siden, at det blev hans 100 dages, hvad nu vil kalde det. Jubilæum. Ja. Tragedie. Ja. Og så har der selvfølgelig været, altså i Trump hjørnet, som jeg ikke ved, om vi droppede igen, eller... Jo. Vi har ikke helt droppet det. Nej, ikke været så meget der er ikke Trump sket så meget. De sidste par gange. Men man må sige, 100 dage er gået. Der er ikke kommet en ny krig. Og, men altså, der har været nogen ude fra regeringen, og jorden er ikke gået om, at den godt kunne ske at gå under. Jorden? Nej, altså atomkrig med Nordkorea virker. Nå ja, jamen der var der lige en... Der har været, Nordkorea har selvfølgelig været op fyre nogle missiltester af igen mod Japan. Mod Kina også. Mod Kina? Derudaf mod, altså Japan, Kina, det er den samme vej. Nej, men altså det var kun fordi USA, de har også lige præsidenten Trump, han har også snakket med Kina og Japan og sådan, hvad de skal gøre for at løse det der Nordkorea-problem der. Fordi det kunne godt eskalere, hvis man ikke passer på. Så Trump, han har været ude at sige, hvad det vil koste ham at bygge væggen. Hvis det bliver en rigtig god væg, så regnede han med 10 billioner US dollars. Altså, men det må være det milliarder. Må være 10 milliarder, danske. Der er ikke noget, der hedder billioner. Ja, hvad er vi næsten op på her? Kan vi komme med en sammenligning? Hvad koster? Altså, det er jo ikke særlig meget, hvis man kigger på vores statsbudget. 10 milliarder, det er nærmest det, som politikerne siger. Vi afsætter et par milliarder til sundhedssektoren eller et eller andet. 10 milliarder, det er fandme mange penge. Altså, det er satan med mange penge. Er det egentlig mere... Problemet er bare helt... Billioner er det milliarder? Jeg mener, det er milliarder, ja. 10 milliarder, det lyder stadigvæk pisse dyrt. Altså,
Men altså, det er alligevel en... Hvor meget er der på en milliard? Der er 9 nuller. 9. Eller 9-cifret, tror jeg. Det ser ud som om, at der er... Nej, det er 9 nuller. Det ser ud som om, der er 12 nuller på en... Billion? Ja. Problemet er, at... Nej, well, American... Nej, undskyld. Der er 9. Ja, der er 9. Ja, så er det fordi, det er en British English billion. Det er en... Også en dansk billion, tror jeg. Ja. Meget forvirrende det her, at de ikke bare kalder det sammen. Ej, det er rigtigt. Det er milliarder så. Stadigvæk meget dyrt. Og det er dollars, altså 10 milliarder dollars? Ja, 10 milliarder dollars. Okay, så er vi jo fandme meget længere op. Hvad er vi på de aktuelle valutakurser i det øjeblik? Hvis vi siger... så er vi på 68 milliarder. Næsten 69. Det er satanede med godt nok mange penge. Hold kæft. Ja, det er en del. Men så er også alt, hvad det... Altså, det koster nok nogle penge for, at den skal vedligeholdes og sådan noget. Det er jo alligevel jeg kan fortælle dig, at landbrugseksporten i 2004, det var på lige præcis 58 milliarder. I Danmark? Ja, i 2004. Okay, det siger fandme godt nok en del, det gør. Okay. Det er altså okay, det var så over 10 år siden. Det var bare jo, men alligevel, altså... Det er sagt med, det er sindssygt. Hold kæft, det er mange penge. Julehandlen i 2016, det ser ud til, at den har været på... Hvad for en? Okay, det her det er svensk. Ikke noget, vi fortsætter bare. Nå. Ja. Så han er ikke kommet videre ud over, at nu har de fundet ud af, hvor meget den skal koste. Og det er sådan en... Altså det Trump han siger, men de rigtige sådan folk, der har prøvet at regne på den og give sådan estimationen, de siger, det koster 25 billioner, milliarder. Nej, 25 US milliarder. Ja, giver det mening? Så det koster altså en del mere, kan man jo godt sige. Ja, præcis. Men over dobbelt så meget. Altså dansk målstok, eller hvad? Nej, 25 US billions. Så koster 25. Det er de rigtige, sådan, de har været ude at skyde den til. Altså ikke som Trump, okay, han ikke selv har sagt. Mener, de der 10, han mener, han kan gøre det for 10. Okay. Ja. Men der er rigtig nogen, der siger, at det er 10 US milliarder. Så ja, en del dyrere, end hvad Trump han mener. Men nu kan du se, der er også, det er rimelig meget højdepunktet i... Det er muren. I i USA lige nu, i den politiske verden. I Estados Unidos. Vi kan lige hoppe ud til fransk, bare lige for at tage den. Frankrig har snart valg. Der er i hvert fald varmet op til valg. Ja, de er fra første runde. Eller, jeg tror faktisk, de allerede har afgjort. Ja, første runde, det var Manuel, tror jeg, der stod rimelig stærkt. Macron mod Le Pen. Ja, mod det der nationale. Det var dem, der gik videre, og så de to, der røg ud, det var Fillon og Desmond. Det var i hvert fald Manuel, som hvis holder med EU, så rimelig mange sådan Tyskland og sådan noget var ude. Fun fact. Han, den mand der, ikke? Lige pt, der påstår ham der Julio Assange, at ham der for WikiLeaks, han påstår at have oplysninger, altså sådan nogle oplysninger, sådan nogle følsomme oplysninger om ham, som han tror med at lægge til pressen, ikke? Det er fandme nederen. Og hvis det sker, goddammit man, så får vi nok ligesom en Trump Hillary igen, måske. Ja, det kunne godt ske at være en Trump Hillary egentlig. Fordi, hvis man ikke passer på. Det er vist nogle sådan hardcore ting, han kommer ud med. Vi ved jo ikke, hvad det er. Men jeg tror nok, der gik rygter om, at han skulle have talt med Hillary. Og så skulle han have nærmest indirekte sagt, at Frankrig, de skulle blive nærmest endnu mere blandet ind i alt det her Europa, end de er i forvejen. Som de jo gerne vil ud af, kan man sige. At det er EU og sådan noget. Jeg kan ikke lige huske det helt præcis, men det
Det var ligegyldigt kun rygter jo. Så. Ja, det er det. Man ved sgu aldrig, hvad de har holdt i. Nej. Har du en historie med? En nyhed med? Vi kan jo lige så godt være... Det er... Okay, jeg har 2 nyheder, og den ene den er meget trist, så jeg tror vi springer den over, fordi det er jo pop champagne, og det passer måske egentlig ikke rigtigt, når jeg tænker over det. Så... Kan vi lige høre, hvad den handler om? Ja, det var noget med Kina. Det var noget i Kina. En lille dreng i Kina, der troede han var en cartoon. Det fandt han ud af, det var han ikke. Blond kørt over. Døde han? Ja, han døde ikke, men det var ikke... Han hoppede ned for rigtig, rigtig højt op. Fra, jeg tror det var 10. etage eller sådan noget. Men han overlevede, da han ramte imod et eller andet på vej ned. Han hoppede ikke bare ud, han hoppede ud med en paraply. Det var nok kommunismens jerngreb, der gav på. Okay. Jeg vil ikke svine Kina alt meget til. De er okay. Men ja, så er der også en lille nyhed fra det lille Danevang. Danevang? Der er jo... Over i England? Nej, Danmark. Nå. Vores lille grønne plet på jorden. Og den er faktisk så kæmpestor at... Hvad så? Jeg ved hvad jeg glemte. Så tager vi det i stedet for. Historien om Danmark. Vi optager det her på en mandag. Lige bare for at klare mig. Historien om Danmark blev sendt om søndagen. Spoiler alert! Jeg glemte at se det i går. Ja. Den sidste jeg så, det var den der middelalder en. Ja, det var sgu den der var i går. Var det den der var i går? Ja, det var den der var i går. Så er det vikingetiden, du har set. Det var vikingetiden, det var ikke middelalderen. Jeg så ikke middelalderen, så det var viking. Jeg har heller ikke set det endnu. Jeg skal... Hvis I ikke har set det endnu derude. Det er godt. Men, det er fandme godt. Se det fra starten af. Kan lige hurtigt snuppe den her lille brændert, fordi den er så stor, den her nyhed, at den er blevet viderebragt fra lokal TV2 nyhed til tv2.dk. Og det viser rimelig godt, at der sker ikke et skid, åbenbart, fordi nu har de talt om alt, hvad der kan tales om ved det der fucking valg der. Og det handler simpelthen bare om en eller anden mand, som har købt en eller anden gammel skrotkasse. Nej, jeg tror faktisk han har den så jeg faktisk. Ja. Og han er simpelthen blevet stoppet af politiet 11 gange på 2 uger. det er sindssygt. De kan ikke håndtere det, men det er fordi han har simpelthen nærmest han er i gang med at destruere den her gamle. Jeg ved ikke om det er en Mazda eller hvad fanden det er. Det er en Toyota. Det er en Toyota Corolla. Fra midt 90'erne, tror jeg. Jeg kender faktisk en der har en Toyota Corolla. Hvad han skal have den pimpet sådan. Ja, men vi snakker om, at han har smadret en hel del indvendigt, og så har han erstattet det med noget hjemme i sin kram. Han har banket sidespejlen af, og sat dem frem på køleren også. Han er ikke selv sikker på, at det er lovligt, men og han længe bare kørt. Ja, præcis. Og han har slibet det der... Hvad fanden? Malingen af, ikke? Ja, malingen har slibet af. Det er vildt nok, at der faktisk... Der står, at han er i alt brugt på den gode side af 40.000 kroner på udsmykningen af den her stationcar. Jeg ved ikke lige helt, hvordan man bruger 40.000 på at smadre sin bil. Men man tænker, okay. Altså, hvis I ikke har set det her før, så er det sådan noget, det er rimelig okay populært i Europa at gøre. Og sådan lære dem sådan rad style, tror jeg det hedder. Det er noget man gør i Europa i hvert fald. Det er rimelig euro, som man vil sige. Og slippe panelerne af, slippe alt malingen af, ruste dem med vilje ens bil og sådan noget, for at have nummerpladen til at hænge lidt skævt og spille lidt mand. Det er noget inden for bilkulturen, man faktisk gør. Det er ikke noget, han har fundet på. Det er noget, man gør. Det er og der er sådan en al dente måde at gøre det på. Det skal ikke være sådan så trash, at den helt ubrugelig. Eller ikke kan gå gennemsyn. Nej, det skal være sådan... Der er det perfekt. Det er så meget rusten. Det er heller ikke, altså, det skal ikke være som om den kører dårligt. Altså, den skulle gerne køre. Jeg tror, du leder efter ordet fjong. Fjong. Ja, den skal være sådan lige præcis. Man ved, hvornår den har den.
Ja, de kalder det rat style. Det er i hvert fald noget, man gør i Europa. Det er sgu syret. Det er simpelthen en ny trend. Det er ikke en ny trend. Det er ikke en ny trend? Nej, det er ikke en ny trend. Og han er ikke den nye til at starte. Men det er noget, der i hvert fald er sådan... Og har været lidt populært i Europa. Nå. Ja, der er nogle folk, enten så har de for mange penge, eller så keder de sig. At det er fordi, det er en billig måde, altså sådan... Ja, udsmykke sin man bil er ikke på. ligesom ham, så er det en billig måde at udsmykke sin bil på. Selvom at det er kraftedeme. Altså, man skal sgu mene det, fordi man kommer ikke af med det igen. Nej, altså det... Men mindre der er en anden, der selvfølgelig vil købe den. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg ved ikke, hvor mange der er af de her connoisseurs. Jeg ved ikke, men jeg har set nogen ved sådan et car meetup. Det er, ved du hvad, det er fantastisk. Når jeg bringer sådan nogle nyheder på bordet, så kommer du altid med sådan nogle facts Kommer på siden lige af. med sådan noget. Sådan noget, det havde jeg jo aldrig nogensinde nogen som helst idé om, det der. Så det er, ja. Du ser, det skal være sådan cool nok, men at han måske blev stoppet 11 gange. Ja. Det er i hvert fald nogle politibetjente, der aldrig har set det før, så... Ja, også bare at så... Jeg ved det ikke selv, altså hvis man kommer forbi sådan en, tænker man, okay, der er et eller andet galt med den bil der. Så jeg kan godt forstå. Præcis. Man må heller ikke have skid herhjemme jo. Der er jantelov, du skal ikke være... Nej, men det er mere sådan, at ikke, altså, der er så mange restriktioner på, hvad man må gøre med biler herhjemme. Jo, du kan ikke bare smække et lort på. Hvilket er ærgerligt. Men det der, altså smadre den bil, det kan du altid gøre. Det er så ja. Så længe du ikke smadrer det tekniske i den, så... Ja. Så må du gøre, hvad du vil. Skal vi se rundt den af nu? Hvor lang tid har vi optaget i? Ja, den er jo sådan... Vi begynder at nærme os her. Lad mig lige kigge i mine noter. Der er Trump, har vi fransk, ja, Chrome. Der er lige en hurtig Rusland, de har åbenbart haft sådan en reenactment, hvad kalder man den, sådan en, hvor de ligesom har genopført noget, kan man, det er vist det man bruger. Hvad er det i forbindelse med? Da de stormede det tyske parlament 1945. Det er den her Reichstag, ja. Ja. Reichstag. Den stormede de. Der er altså nogen, der har været ude at sige, måske ikke så smart, de genopført bygningen, sådan den er rigtig, fordi blandt med Putin, han vil ikke bare have det genopført en model eller lignende den. Hvorhen? Genopført den fra bunden af over i Rusland, en eller anden park, Nå, en eller anden okay. militærpark. Så det er ikke fordi, de har gjort det i Tyskland. Problemet er så bare, at de har genopført den og lavet den, sådan den ligner den, der er nu, og ikke den, der var i 1945. Ja. Det der er nogen, men jeg er sikker på, at det bare er nu, så. Fordi det er heller ikke, det er jo ikke sådan nogen, altså trænede. Hvad er pointen? Soldater. Det er for at få, det var noget med den park, eller det område, det er, for at få nogle unge russere, eller sådan noget til at, det ved jeg ikke. Jamen er det en forlystelsespark? Ja, nej, det er ikke en forlystelsespark. Det er en park om sådan en masse militære ting. Det er for at gå unge interesseret i militære ting. Oh my god. Det er sådan et sted, der er oprettet. Så tænker de, yes, nå jamen det er, ja. Og der var vist sådan nogle forskellige, der er nok sådan nogle forskellige tanks og sådan noget, man kunne køre og få. Det er fandme vildt tank eller et eller andet. Det er sådan noget, det kun sker i Rusland. det er måske også ske i nogle af de der lidt, som USA kalder om slyngelstater. Ja. Nå, vildt nok. Det var en eneste, jeg lige havde på min liste ellers. Jamen, så lad os runde af den her gang. Lad os runde den af. Vi høres I MFB. Nej, ikke MFB. Pops and Bandit. Talk med to. Fuck. Pis, vi bliver afsløret. Nå, lort. Det er ikke også MFB. Jo, må lige hurtigt sige noget igen. Ja. iTunes. Vi er på iTunes nu. Vi kom på iTunes, det er faktisk vildt. Ja. Vi er på iTunes. Hvorfor gemmer vi det til sidst? Vi er på iTunes. Følg, subscribe, giv os penge. Det koster kun 100 kroner om måneden at subscribe. SoundCloud er vi også på, skal du huske på. SoundCloud. Og så selvfølgelig YouTube. Ja. YouTube finder du os nok ofte. I hvert fald, hvor det nok hurtigt kommer ud. Yes. Jamen, jeg synes, vi vil. Vi slakkes.